sammen på dit København. Er I med? Vi kommer som forsyn. Gardinet blev vedlagt. Det gav os privitation på et stort beløb. Vi ved, det er rigtigt, og vi skal betale. Med midlerne kniber vi op brug for jeres hjælp. Sådan kan vi løfte denne byrde. Det er vores målbetaling på MobilePay. Nummer 76222 RCACPO. Lad os samles og stå i front for de røde gardiner. Lad os stå sammen om at betale det skyldige beløb. Lyt til hjertets kald og gør hvad der er rigtigt for dig. Vær modig og stærk, stå fast og se. Dit bidrag gør en forskel, for det er nøglebetaling på MobilePay. Nummer 116, stå fast og se. Dit bidrag gør en forskel, for det er nøglebetaling på MobilePay. Nummer 11622 RCACPO. Lad os samles og stå i front. Alt det gode vi har haft, det er det, der styrker os. At holde fast i fællesskabets kraft. Betaling på MobilePay. Nummer 11622 RCACPO. For de røde gardiner, lad os stå sammen og betale det skyldige beløb. Lyt til hjertets kald og gør hvad der er rigtigt for dig. Røndag Samfund i København. Dit bidrag gør en forskel. Dit bidrag gør en forskel.